Kampagnen er klar, filmen er klippet, og endnu en award venter lige rundt om hjørnet. Reklamebureauet Finn & Company mangler bare musikken. Prøv lige at spille noget igen. Og du skal tænke på, at det er en erotisk scene, ikke? Du kan se, at de to mennesker, de er meget, meget glade for hende. Hun har næsten ikke noget tøj på, vel? Nej. Men, hun er meget, meget lækker. Hun er en babe, hende her. Jeg er meget spændt på, hvad du har kommet op med her. Så skal du se her. Men det er jo rigtig dejlig musik. Det du der skudt det der. Det gør det ikke. Du skal have noget mere feeling i, ikke? Tænk lidt, det er ligesom nærende, det der noget mere feeling. Gospel, de har, ikke? Ja, sådan men det er rigtigt. X-faktor. Det er rigtigt, prøv have noget mere feeling. Ja, prøv det. Og jeg skruer lidt op der, og så er du klar til 12'eren? Ja, jeg er klar, Jens Peter. Spil det nu bare. Det må godt være lidt lækkert, ikke? Ja, det må meget gerne være lidt lækkert. Ej, nu må du holde op. Den spiller du for en halv time siden, den der. Du spiller noget andet også. Jeg giver ikke høre det der Bossa Nova. Jo, du spiller for en halv time siden. Jeg giver ikke høre det Bossa Nova-lort. Det har jeg sagt. Nu spiller du det igen. Det er to mennesker, der er lige ved at hoppe i kan med hinanden. Det er to lige hunde, vi har med at gøre. Og så skal du kraftigt med at lave noget andet. Har du overhovedet set filmen? Ja da. Det er en erotisk thriller, vi er ude i her. Det er det. Det skal da være meget mere sexy, jo. Ja, det skal være lir. Så gør vi lige sådan der, så skruer vi lidt op der, så prøver du lige at høre rigtig godt efter, for nu skal du høre creme de la creme fra øregangene. Det er noget, der duer. Det er noget, der duer. Nej, ved du hvad, det er kraftedeme. Det er godt nok, at der er fest på plejehjem. Det er ikke noget plejehjem, det her, vel? Det er en erotisk scene mellem to mennesker, lige ved at hoppe i højt på hinanden. Hun har næsten ikke noget tøj på, han står og kigger på ham, det der lige udtryk i øjnene. Det er erotik, det her. Der skal være flammer, ikke? Sex. Jo. Jeg ringer til København, jeg har sagt det til dig, jeg ringer til dem derovre nu. Det giver ikke det her. Jeg sagde det til dig.